I april 2025 var en masse buejægere fra hele Danmark samlet ved Rygekol ved Gammel Ry ved Silkeborg for at være med på FADB's store årlige træf. På første dagen var FADB værter for Det Gyldne Slip, og på anden dagen var det så FADB's eget årsskydning, der fandt sted. Efterfølgende var der lodtrækning, hvor 6 mand var så heldige at få invitationen til en tur på kaninjagt til Endelave. Det er den 30. oktober i dag, så vi er meget, meget tæt på kaninjagten, der jo begynder her den 1. november. I år bliver det Endelave, det er jo stedet, hvor kaninerne er. Så forberedelserne de er næsten på plads. Der er lige de sidste ting. Der skal pakkes en taske, og så må vi se, hvordan det bliver. Hjemme i haven, der har det jo mest af alt været rådyr, der har været skudt på. Men vi har da sådan lige tjekket op på, at vi kan have lidt smådyr med os. Og ja, gennemhullet, det kan vi bare kalde dem. De er sådan set næsten til at smide ud nu. Men så har vi i hvert fald prøvet at skyde til noget, der er på størrelse med kaninerne. Buesædet op er parat. Jeg skyder med min Mathews, og den kan I da godt lige få et tjek på, hvordan den ser ud. Buen her er en Mathews Phase 4. Der er kommet nogle modeller efter den her nu, men den gør det ganske godt. Jeg er super glad for den. På siden har vi lige sat en pilhylde på, en QRD MX2, og så sidder der et sigte fra Axel, et Axel Driver og et UltraView Scope. Den er dejlig nem at arbejde med. Den kan lige køres op og ned, og skalaen er skudt ind, så den passer meget godt. Strengene kan I nok se, de er lidt anderledes end normalt. Det er Hauge, der har lavet nogle strenge til mig, efter jeg har slidt de andre op. Det fungerer også rigtig godt. Så har den selvfølgelig lige en lille stabilisator, også i Bridge Lock-modellen, og UltraViews grip er sat på. Jeg kan bare godt lide den her flade bagende, så man slipper for at komme til at tviste lidt i buen. Ja, så det er altså den, der skal ud og lægge kaniner ned her i weekenden. Det glæder vi os til. Ja, så kom vi ned til færgen. Endelave står der på skiltet, så vi regner selvfølgelig med, at det er den vej, den går. Bilerne begynder at køre ombord, så det skal vi nok også snart. Er du parat, Morten? Jamen, det er da altid klar. Det er godt. Så er vi på Endelave. Spændende at se, hvad dagen byder på i første omgang op til sommerhuset på vores indlogerede, og så lige ud og se, hvor jagten den vil være hen. Så der regn. Der kom ikke en eneste kanin op og hullet. Ja. Vi håber på, at det der regn, der ikke kommer, det bliver ved med ikke at komme. Ja. Også friskt her. Der ramte lige ind imellem dagen. Så den? Ja, jeg så en lige der. Ja. Og derovre. Der var også en. Var det ikke en rådyr? Nej, der var også en kanin der, og du pegede der. Ja, og der var en derinde også, ja. Der er en, der løb. Der løber en nu der, ja. Der er 2, så der er faktisk mange lige her. Det er måske stedet at være. Nej, det ved jeg ikke, Men det er nærmest som, der er en veksel her. Så har de sådan en, du ved, når de kommer løven derindefra, så er det veksel. Ja. Så har de sådan en veksel, de kommer over, så skal de ud og forcere derude. Ja. Altså, det er jo ikke et dårligt sted, fordi der kommer de. Hvis vi så sidder derovre. Man kan nærmest se de her, tage sådan nogle spor op igennem her. Hvad du kan se, som du siger, Morten, der kan jo sagtens sidde 2-3 mand herhen. Det er ingen problem. Ja.
lyser over det hele. Det var bedre, den der. Ja. Og den der. Men der er en til højre lige midt i lyskejlen nu. Der ikke er en trykker. Nå ja. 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 Og der. Må vi så bevæge os rundt, eller skal vi blive der, hvor vi... Det viser lige, så giver I sådan ligesom et område her til og dertil, der må I bevæge os. Ja. Der er også masser af mad derinde. den er med det her. Det bliver sjovt. Skud på 2 meter. Tillykke. Tak. Tillykke. Det var da rart at en, der havde en chance. Money shot. Ja. Det er nummer 2, vi skyder til i dag. Det er nummer 2, vi skyder til. Tillykke med den, Nikolaj. Jo, tak. Hvad så? Hvordan kom den i hus? Jamen, den kom jo i hus med, det hele startede jo sådan set til årsskydning ved FADB. Jeg var heldig at vinde en lodtrækning der, og kom med på den her weekend her til en lave efter kaniner. Så jeg havde traditionel buen med køven, og tænkte, der er mange kaniner. Det skal nok blive sjovt. Det er ikke sikkert, det bliver så nemt, og det er det ikke. De er svære, og de er små, og der er meget plads ved siden af. Men det lykkedes alligevel at få en, som kom ud 2 meter fra mig, og jeg fik trukket buen lidt op til den galde side og fik sluppet en pil, og den blev, hvor den var. Det var godt. Det er svært. Det er jo typisk sådan noget brumbærkrat her, de kommer ud af, og de ser alt med det samme. Ja. Ja. Men der er mange, men det er svært. Det er tidlig morgen og lige inden solnedgang. Jeg skal være heldig. Hvad brugte du af pil til den? Hvad for noget spids havde du på? Jeg havde en maksimal laser racer, 100 grain spids. Og komplet pil, der vejer den 33 gram. Så en forholdsvis tung pil, men jeg valgte at køre med en fastbladet spids, fordi jeg ikke kan levere energi nok til en blunt. Ja. Ja. Og det er samme setup, jeg bruger til råvildt også. Så jeg kørte med det, jeg var vant til. Ja. Og det fungerede. Super godt. Tillykke med det igen. Jo, tak. Ja.
Så er der gået nogle dage siden, at vi kom hjem fra kaninjagten på Endelave. Og sådan noget kanin, det smager godt. Min den fik bare en tur, som jeg har gjort med en almindelig kylling. Men alt det her, det skete altså, fordi vi havde været på den årlige årsskydning for FADB. Og måske er det dig, der skal med på kaninjagt næste år. Vær med på FADB's årsskydning i 2026. Du kan finde meget mere om den på hjemmesiden.